sætter nogle folk af, der bevæger sig ind mod midten her. Og det andet hold, jamen de starter så cirka der, hvor stregen er på bordet og ind. Bådene de afsøger så der, hvor de kan afsøge. Og folk de må bevæge sig ind og begynde at afsøge det her. Jeg ved ikke, hvad man skal på. Jamen, I får et kort her. Og det samme gør Skanderborg-folk. Vi er
nok ind og have en af dem der, der er på vej ind. Svømmeland? Ja. Men jeg kan bare lige sige det, Kevin, du hører også lige efter, fordi så har vi i hvert fald en på hver båd. I skal stille og roligt ind mod søsporten, og I skal lave mand over øvelser undervejs, skiftes til at få sejlet, og det er egentlig det. Ja. Nej, nej. Jamen, det er ingen. Jo, der var en bak. Hvad er det så? Så må du låne ind i ryg, hvis det er. Lad os skifte. Det er det, jo, den er jo nede i søsporten. Så smart er det. Hvis der er en, der vil have med, så må du ind og tage igen. Når båden er fyldt op med stejl, så sejler I tilbage mod søsporten, laver mand under overbord, øvelse undervejs. Altså, hvem er det, der tørrer dem her? Jeg tørrer dig i rydderen, Harald. Ja, det er sådan rimeligt her, ikke? Ja, det er fint. Nej, det er godt. Når vi nu sejler, det gør vi jo tit. Vi vil jo ikke sejle for stærkt, ja? Jeg er bare for sen der. Okay, nu jeg tager den der, den i mig, nu kan jeg se hvor jeg smider. Hvor jeg smider her. Okay. Men over bord! Hvad står der her? Det betyder, du kommer ind, kommer der, og så peger på den mand, der er i vandet. Og han kigger efter din finger. Okay? Og så han siger til mig, du bliver her og hjælper på styrbordet, og du bliver her og hjælper på bagbordet. Det betyder, vi er inde her, inde der, du er der, og så han har styr på det hele. Fordi hvis den kommer her, mand,
så hjælper jeg. Hvis det kommer der, så hjælper du. Ja, lige nu ind. Det er proceduren. Ja, lige nu ind. Nu udnævner jeg dig til at hoppe i vandet efter. Så pludselig, du skal også sige, at vi skal komme på manden der, med både, for eksempel den mand der. Både skal komme her, og så de skal stoppe her. Det er meget svært. Det må jeg lige komme. Ja. Du bliver bare der.
Forstået. Se, jeg viser dig. Okay, vi har en mand over bordet her, okay? Så, sejner nu, jeg giver gas. Så alle sammen vil det, jeg giver gas. Okay, mand over bordet, styr bord. Så stille roligt. Se, nu kan det både. Se. Vinter kommer på den side, kan I se det? Okay. Kan I se det? Ja. Jeg fjerner, det giver mere gas. Se. Og det er den der. Du kan samle ham op. Er I med? Ja. Kan I prøve igen? Vi vil samle op. Styrbord samle op. Så ham, Du sejler for hurtigt. Du var dumpet. Vi skal komme den mand her, i potetisk mand, og vi skal sejle, og så burde vi stoppe næste her. Okay? Ja. Vasco, tag en tur mere. Vi har en styrbord, vi har mand. Overbord, styrbord. Ja. Og vi er klar. Sådan, og så nu retter du dig. Sådan, super. Sådan. Perfekt, perfekt, perfekt. Perfekt. Ja. Perfekt. Super. Er du i bak? Ja, i bak lidt. Ja. Du var lige steady for hurtigt. Ja. Sejler for. Jakob, værsgo. Du dum, lidt smule der. Så laver du en hel ud af gear. Husk, vi skal altid samle på styrbordet. Jo, jo, men det er jo det er bare lige. For sat. Det er altid samlet på styrbordet. Op på alt på styrbordet, siger de. Man skal få lidt svære, så vi kan også samle herop. Han skal op over på den sensor vil gerne, at de kommer op og samler det op. Okay, vi samler ham op på styret nu. Er det meget vigtigt, synes jeg, at vi tager 2 sekunder mere, før at vi drejer rundt? Ja. Og bare helt ned i topgang. Styr.
meget. Jeg kan godt se, at I skal prøve med mange gange, dreng. Ja, vi må komme ud og sejle. I skal komme med os og prøve nogle gange. Jeg vil gerne, må jeg lige prøve, Jakob? Jeg vil gerne vise, hvordan det er. Er det okay? Ja, jeg er klar. Præcis, hvad? Hvad er det? Må jeg lige komme? Ja, så er jeg igen. Jeg kommer lige sejle. Du kommer igen. Ja, ja. I skal bare lige, I skal prøve igen begge to. Skal lige prøve igen begge to. Nej, du bliver her, du hjælper på bagbord. Du bliver her, hvis det kommer så, du hjælper på styrbord. Du peger på. Se, hvor er vinden? Kan I se, hvor den vinden kommer fra? Det kommer der, ikke? Så jeg kommer ikke med det samme. Se, jeg tager 2 sekunder mere nu. Og så det går jeg nu. Se det, se, nu jeg stopper lige der, se, min båd stopper lige der, se, kan I se det? Jeg så samler op. Jeg vil lige prøve. Ja. Ikke? Vi er klar. Se, han er jo stille roligt, der er en tur. Ja, vinden kommer her, ja, det er rigtigt. I mænd ude i vandet kan mærke, at vi er stille. Så jeg mærker, at vi venter med spor, og vi kan vente. Så får vi med vandet. Så længe vi over vandet, og vi kan mærke, at vi er stille. Så skal vi vise, at vi er stille. Vi bestemmer selv. Så er der kørebord, ja. Og du tager bagbord, og du peger. Ja, giv lige gas. Vinden kommer her. Vinden kommer her, kan du mærke her? Ja, lige mere motor skal være mere tændt, ikke? Sådan. Så det nu. Perfekt. Det nu, du skal koncentrere dig nu. Væk med gas nu. Og så du styrer bagefter. Ja, sådan. Ja, han peger stadig, kan du se det? Lidt tilbage. Jeg har det, okay. Det var lige for hurtigt. Det var lige for hurtigt, synes jeg.